Hej alle sammen. På det her tidspunkt, når I ser det her, så er det højst sandsynligt fordi, at jeg endelig er kommet på YouTube med nogle af mine digte. Og det starter sådan lidt småt, fordi jeg er pissetung i røven, men nu har jeg i hvert fald fået lagt et ud. Og lige for at præsentere det kort, så hedder det, som I ret hurtigt finder ud af, at det gør, det hedder Jeg lyver. Og det er, hvis man tager det meget bogstaveligt nok, lidt af en erkendelse. Men der er også lidt kunstnerisk overdrivelse i alt det her, og ikke bare mig som skrifter til jer online på YouTube, eller ikke online, men på YouTube. Det vil være sådan lidt smagløst, tænker jeg. Men det er digt, og det er et, som jeg er ret glad for. Jeg synes, det er sådan udmærket skrevet, og det er ikke præget af rim, som mange af mine andre digte er, men sådan lidt mere mig, som fortæller en anekdote og en historie med lidt forhåbentlig sproglige finurligheder og historier. Men det kan I sgu selv finde ud af. Men i hvert fald endelig er jeg kommet på YouTube, og jeg håber, der kommer flere. Jeg håber måske, der kommer et med min egen kæreste i en slags gæsteoptræden i noget af det. Det er et andet digt, som jeg nok skal komme ind og præsentere lidt for jer. Men i hvert fald håber I nyder de 3 minutter plus det løs med mit digt, jeg lyver. Og velkommen til min YouTube-kanal. Hej. Jeg lyver. Jeg lyver, så bukserne flyver hele vejen til Paris og slår den der famøse ordentlige fis. Og jeg visker ikke engang. Jeg lyver, så det driver i tykke, våde render ind i sandhedens skriftestol, imens jeg har krydset fingre og alvor i stemmen. Kære fader, jeg lyver, men ønsker ikke at bede om syndsforladelse. Jeg har bare brug for at lyve for den mest hellige af alle sandhedsryttere her på den herlige og is og ås og rene jord. Jeg har brug for inspiration og religionens flabede muse, som du sender mig i en forklædt skikkelse hver gang du siger, jeg lytter mit barn. Super præstefar, så skal du høre en gang, og jeg håber du har taget Tampax med, for efter det her møde vil dit øre med garanti bløde. Jeg har syndet. Jeg har fundet på ligegyldigheder siden dengang jeg begyndte at indse. Indse, at en spinkel hvid altid er lettere at sluge end en stor, fed, sort slamper. Indse, at folks ansigtsudtryk vred sig en ekstra gang, når man twistede historien, så de sagde, det er eddermame med løgn. Nej, selvfølgelig ikke. Det skulle da helt ærligt for dumt at lyve om. Men det var det, jeg gjorde. Det hedder velkalkuleret skuespil. Et studie i udnyttelse af den blinde tillid. Jeg har danset på den tynde røde linje ved grænsen til sandfærdighed i så lang tid, at folk tror, jeg snakker sandt, når jeg siger ting for sjovt. Fejlslagen sarkasme og karmaens hævnagtige spasme. Jeg kalder det nu bare for retfærdighedens konsekvens. Forstår I, det blev hurtigt en sport. En disciplin, hvor jeg konkurrerede med mit bevidste selv og nogle velmenende medmennesker. Præmien og medaljen, altså forsiden af den, det blev et kick, jeg fik i form af en voldsom adrenalin, når folk troede på mine løgne. Jeg havde næsten lyst til at klappe af dem og takke dem for naiviteten. Tusind tak, fordi I troede på mig. Om jeg taler sandt? Nej, for fanden. Den slags gør jeg kun i søvn, når selvkontrollen er let til min underbevidsthed. Jeg tror, jeg kunne skrive en bog. Den skulle hedde Find Sandheden. Den skulle være opdelt i forskellige nøje illustrerede kapitler. Hver med de mennesker, jeg har kendt igennem historien, og selvfølgelig karikeret med kæmpe hoveder. De skulle stå og tale med hinanden på kryds og tværs. Det eneste ukarikerede skulle være mig selv. Jeg skulle vandre hvileløst rundt imellem alle sammen. Farven skulle være gylden og pisgul som den reneste falskhed. Baggrunden skulle bestå af sætninger, som viste alle mine smukke løgne igennem tiden. Men kun en af dem var sand. Vælg en. Prøv en. Og når jeg så havde et bud, så skulle man kunne ringe til mig. Nej, desværre. Prøv igen. Så ville I give mig en skideballe. I ville stille mig det store spørgsmål, hvad fanden har du egentlig gang i? Men jeg har ikke gang i så meget. Til gengæld har jeg tankegang i en hel del. Så ville I måske råbe lidt, og måske endda slå hånden af mig. Så ville jeg undskylde og sikkert græde lidt i røret, bare for at vise en opgivende oprigtighed. Men tak. Tak, fordi I troede på mig. Virkelig, af hele mit hjerte. Tak. Men tilgiv mig. Tilgiv mig og mit livs paradoks. Og tro min ærligheds reneste renhed, når jeg siger, jeg
lyver.